Så er den her. Her er den. Jeg kan ikke få den. Det sagde hun også i går. Panda Asia. Hashtag sponsored. Nej, jeg er ikke sponsoreret. Det burde det blive. Panda Asia. Nu. Vi skal bruge en kniv. Haha. Godt så. Lad os se, hvad det her er. Okay. Kante. Pikachu. Jeg siger, det er slik. Jeg elsker slik. Det er noget af det bedste. Så jeg skulle prøve det her. Oh yeah. Det her. Super Cola. Super fedt design. Jeg har faktisk ikke set noget design, der ligner det her. Jeg kan virkelig godt lide, hvordan de har lavet pakken. Og så har de lige lavet sådan en sticker her på, fordi det er importeret. Jeg kan lige se, hvad der står på. Aroma, tykner, sukker. Ja, jeg er forkølet, men jeg kan godt smage noget, det lover jeg. Nå, lad os prøve at åbne den og se. Super Cola. Hvad er det? Det er mærkeligt. Det lugter af cola. Okay. Det er mega surt. Det er meget surt. Så selvom det hedder Super Cola, så er det altså virkelig surt af. Jeg troede ikke, det var surt. Hvor står der, at der er surt? Hvor står der, at der er citronsyre i? Der er altid citronsyre i, når det er surt. Jeg kan ikke se det. Nå, de er meget sure, så får de faktisk en god cola-smag bagefter. Altså, okay, at de importerede er måske lidt et overkill, fordi så gode er de heller ikke. Jeg har smagt det der bedre. Nej. Det her, hvad er det? Det er Huanghe Soft Sesame Cake. Det er en kage af en art, men lad os lige prøve at se bag på. Sesam, peanut, sukker, ris. Det er bare sukker det hele, ikke? Konsistensen, det er som sådan en bordskåner, man sætter kaffe på. Ikke super charmerende eller super flatterende at mærke på. Man kan også se strukturen, det er som sådan noget lidt sukkeragtigt. Lad os prøve at smage. Ja. Du hører, jeg smager. Det er faktisk ret godt. Det må jeg sige. Det er bedre end de her Super Cola i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Det her det er seriøst det dummeste. Prøv at se her. Prøv at se her. Yahoo.com. Altså, hvis man er en virksomhed, der har respekt for sig selv, så bruger man sgu da ikke en Yahoo-mail. Ja, vi er et advokatfirma. Vi har en hotmail, som du kan sende til Pikachu. Det synes jeg, det er virkelig kavt, når folk gør det. Det smager godt. Det er Vietnam. Vietnamesisk åbenbart. Det står der. Ja, fedt. Next! Sinner Ginger Conte. Jeg ved faktisk ikke, om nogen slags sådan. Jeg ved ikke, om det er... Er det racistisk? Er det det? Men jeg tror, det er sådan, de siger. Jeg har set Squid Game her forleden. Det er derfor... Igen. Sukker, ingefær, tapioca-stivelse. Ja, det er en eller anden sukkerart, de bruger der. Ja, så det er sukker og ingefær. Jeg har aldrig set det før. Det er ikke en blanding, man er vant til at have i Danmark. Designmæssigt, ja, det ligner sgu lidt noget, man køber på et apotek. Det er ikke sådan super fedt. Det ser faktisk super kedeligt ud. Altså, jeg vil aldrig købe den her, hvis den stod i butikken. Det vil jeg ikke. Jeg tror, min mormor vil købe den. Hvad er det? Det er sådan en slags... Det er et bolsje, men det er ikke rigtig et bolsje. Det er sådan en blødt bolsje. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg kan godt lide, at tingene ikke er hårde. Jeg er ikke super meget til bolsjer. Jeg kan se, at jeg kan twiste den sådan her. Det ligner lidt cola, og der er noget sukker på, men det smager ikke af en skid, faktisk. Det smager lidt af ingefær. Ikke sådan super meget. Det kan være, fordi jeg er lidt forkølet, som sagt. Men det er en ret neutral smag. Jeg vil faktisk gå så langt at sige, at jeg tror heller ikke, den ved der særlig mange. For den er faktisk super pissekedelig. Det sidste, jeg har fået her, det er Pokémon. Og der er Pokémon-kort inde. Hvad er det? Der er sådan her på. Jeg er ikke helt up to date. Det er Braggy. Braggy står der.
Og hvad står der her? Det ved jeg ikke. Er det navnet på, som er blevet givet til dem? Det skulle da være Umbreon, er det ikke det? Jo. Og det, jeg ved ikke, hvad den der... Jeg kan godt huske med tepotten. Okay, jeg er ude af gamet med Pokémon. Men det er Pikachu, det ved vi. Og det er chokolade, lød jeg mig fortælle. Og nu gik der lige en gammel mand udenfor, der kiggede på mig. Ja. Goddag med dig, du. Okay, det her, det er faktisk ret spændende. Det er majsgryn, sukker, palmolie, margarine. Jeg har ikke set chokolade, i hvert fald i Danmark, der er lavet med margarine. Det har jeg ikke. Det bliver normalt lavet med kakaosmør, men det tror jeg, de har pillet ud. Og så er de faktisk bare tilføjet margarine. Det er spøjst. Meget, meget spøjst. Og jeg er meget spændt på at smage det. Fordi... Hvad er der her i? Hvad er det? Er det sådan en... Prøv at vent. Er det sådan, man vasker hænderne i? Hvad er det? Wait a minute. Nu skulle jeg ikke have smidt det ned. Er det dem, man kan få bagpå? Det er dem her. Eller hvad? Jeg kan ikke se den her Moltres nogen steder. Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Fuck det. Videre. Vi skal se, hvad det her det er. Og åbne, når man spiser meget slik, som jeg gør. Det er... Okay, jeg troede, det var chokolade. Det er det ikke. Det er... Jeg tror, det minder om chip af en art. Men der stod også bagpå her, at det var majsgryn. Så jeg antager, at den her er majs. Det er en majschip med chokoladesmag, tror jeg. Ja, den smager meget, meget speciel. Altså, den er ikke dårlig. Den smager lidt af morgenmad. Men så smager den som om, at der er mere smør i. Og ja, det er sjovt, det er smør, for jeg ved, det er margarine. Og så er de puttet en eller anden smøraroma i, tror jeg. Der står sikkert bare aroma, der er fløde. Æg i. Jeg ved det sgu ikke. Der står også karamelfarvning, sovs simpelthen. Det er fandme klart. Ja, jeg ved det ikke. Jeg vil nok ikke servere den for mine børn. Jeg tror, jeg er spændt på, om jeg skulle mig op og få en anafylaktisk chok og sådan noget her. Fordi... Hvis du kan lide det her, så subscribe og så hej hej.